Du ser glad. Lad mig starte et andet sted. Så du ser glad ud. Det var vel det her, du lovede i formandsvalgkampen, at der skulle ske noget på det her område. Føler du, at de løfter er blevet indfriet? Jamen, jeg synes jo, de er indfriet, og blandt andet så er de jo indfriet på den måde, at arbejdsgiverne har gået sammen med os i regeringen og sagt, at vi skal have løst det her problem. Der er et problem, det er dem, der akut falder fra 1. januar, og dem kommer vi faktisk med en fuldstændig enestående løsning til i dag. Derfor er jeg faktisk meget glad for den her løsning. Som jeg måtte forstå arbejdsgivernes Jørgen Neergaard Larsen og Bjarne Corydon, så er det, altså resten ligger fast i dagpengereformen, altså genoptjeningsret, supplerende dagpenge, aktivering osv. De regler ligger stort set fast, så det er det her og ikke mere. Er du enig i det? Ja, men det er jeg enig i, fordi vi har også i regeringsgrundlaget, der står det jo fast omkring de perioder, der er for dagpengesystemet. Og det, der har været vigtigt nu, det er, at dem, der ryger ud 1. januar, som står i en svær situation, dem vil jeg i hvert fald gerne, og det vil vi også i SF være med til at finde løsninger for. Og det er jo den her fuldstændig særlige løsning, at vi nu kan gå sammen og lave en aftale, som gerne skulle hjælpe de her folk. Men så står I 1. juli til næste år med en fuldt indfaset dagpengereform, og der hører denne her aftale op. Hvad så? Jamen altså, nu kører det vi fremlægger i dag, det er det, der skal løse den akutte situation. Så kommer der jo også, akutpakken er jo også inde at komme med løsninger. Jeg håber jo også som erhvervsminister, at nogle af de tiltag, vi tager på hele erhvervsområdet, er med til at skabe helt nye job. Så jeg er sådan set meget fortrøstningsfuld lige nu. Her til sidst, altså 25.000 bliver der bundet bag hver langtidsledige, der kommer i arbejde i det private. De offentlige arbejdsgiver får at vide, at nu skal de altså se på det her og tage deres del. Det er vel at give de langtidsledige fortrinsret i forhold til den, der har været ledig i 3 måneder, i 6 måneder eller 9 måneder. Hvor rimeligt er det? Jeg synes, det er meget rimeligt i forhold til den situation, vi står i, og at vi ved, at hvis folk ryger helt ud i langtidsledighed og kommer aldrig længst væk, så er det også dem, der er allersværest ved at komme tilbage. Jeg synes, det er en rigtig fin ordning, vi har lavet i dag. Her til sidst, altså nu har man fået en løsning på dagpengespørgsmålet. Det var det, som var det virkelig, som i hvert fald mange så, hvis man lavede en blå finanslov med de blå partier, så kunne det her komme.